Hej og velkommen til den her video. I den her video der viser vi den pakke frem der hedder Unique MC Fuld Vagt Menu Pakke, hvor man får en hel masse ting med. Videoen her den kommer nok til at være lidt lang, og alt det du ser inde på den her server, som der vises frem, det er noget man får med. Ja, nogle af tingene de ligger specifikt til salg, som f.eks. vagtposter og nogle af de andre ting, vagtudmærkelser. Men det her det er sådan en komplet udgave, hvor det hele virker. Til at starte med, der vil jeg lige vise Last Vagt. Ja, til at starte med, de her heads her, dem kan man sætte med vagt med nye heads. Og så kan man egentlig sætte sin egen ting ind her, som man gerne vil have headsene. Jeg har bare lige hurtigt fundet nogen, bare lige til demoen her. Man kan også godt sætte græs og bøger og sådan noget ind, så det skal man ikke tænke på. Ja. Til at starte med, så er der sådan en information her, hvor man kan se nogle information, f.eks. hvornår der er næste vagtmøde, de nuværende vagtpostsets i C, altså sådan rare, og ja, vi gennemgår tingene en efter en. Vagt event, hvilke events der er i gang, og hvem der er blevet ugens vagt. Derudover så kan man se nogle stats, man kan se leaderboard med hvem der har spist mest, fået sådan taget flest vagtbokse og spist. Det her det vil selvfølgelig opdatere i takt med at der kommer flere vagter. Man kan se vagtlevel, som vi også gennemgår. Og så er der en stor butik. Jeg gennemgår tingene en efter en. Nu viser vi bare de kort overblik. Vagtadvarsler, udmærkelser, on-time, events, coinshop. Så hvis man selv vil tilføje nogle af sine egne ting, så er der lagt op til det her. Settings og liste. Til at starte med, der vil vi vise alle de her skilte her, der kommer med. Der kommer selvfølgelig buff-skilte. Så kommer der et warp-skilt, hvor man kan warpe hen til C, B, A, A+, og nogle ekstra warps. De her, dem køber man adgang til via slash vagt inde i butikken. Så går man ind i områder, og så kan man købe dem herinde. Det her, der kan I se, der står navn ikke sat og pris rigtig højt. Det er fordi, at der er en kommando, der hedder slash vagt warp, hvor man kan sætte, hvad navnet de skal hedde. Så for eksempel, hvis vi vil sætte navnet på det her, det er det, der kaldes C1. Så skriver vi C1, navn, og så kalder vi det måske bare minen. Så hvis vi skriver slash, eller gå ind igen. Jeg kan se, at jeg lige skrev det forkert der. Man skal skrive vagt warp, og så navn, og så C1, og så minen. Så når vi går ind her, så kan vi se, det virker så ikke, det er fordi vi skal skrive C, sådan der. Så kan I se, at der står mine nu, og på samme måde, der kan vi skrive pris. Det er her, vi skal skrive pris. Pris C1, og så måske, det bare skal koste 50.000. Så kan man så købe adgang til det, ind under områder, og mine. Og på samme måde, så kan man sætte, så man sætter, hvor man warper hen til. Så jeg skriver set warp C1. Så når vi warper den her, så rører man så her til. De her heroppe, det er sådan selve mainstuerne. C, B, A. Dem sætter man bare ved at skrive C. Så når vi warper nu hen til C, så rører man hen til C. Så er der repair, det kender man. Enchant, agir. Der er alle tre blocks op til protection 4, chartens 4 og i A, der er der 5. Køb af gear. Det er også meget simpelt. Heal, skraldespand og vagtcasino, så hvis man nu har sådan fire music disk, er det ikke dem der man plejer at bruge. Så er der lavet til at man kan bytte fire og så mod sin vagtkey, der skal man så selv lige gå ind og sætte hvad man skal modtage. Derudover så er der en vagtkiste til at sælge ting. Hvis vi skriver slags vagtkiste, items C, så kan man sige de items der er, men hvis vi nu vil for eksempel sætte, at man skal sælge et brød. Vagtkiste at item C 500. Så kan man så sælge det. Og i det her i den her version i forhold til den, man køber på nettet, der er der den her bonus her. Det er noget, som man kan købe opgradere inde i butikken. I kan se, ligesom områder, hvor der er de her ting, man kan sætte, så er der ekstra ting, hvor man kan købe en ekstra PV for eksempel, reset af sin vagtposter, altså sådan at man kan røve alle sine vagtposter uden cooldown,
det kan man også købe. Man kan købe adgang til at sætte sit vagtmotto, altså sådan en beskrivelse af sig selv-agtigt, det kommer vi også til. Man kan købe adgang til at se, hvilke vagtportræts, der er mulighed for at få. Og man kan købe adgang til en vagtkey, det kan vi lige købe, bare lige for at vise det. Men under opgraderingen, der kan man købe, så man kan sælge for 1% bedre. I kan se, nu sælger vi for 1% bedre, så når vi sælger et brød nu, så I ser, så får vi en lille bonus. Ja. Derudover så kan man også købe adgang til større chance for hit, når man rører vagtboksen, som vi også kommer til, og større og flere items, når man tager en vagtpost. Her der har vi vagtboksen. Den kan man ændre alle settings med i stats vagtbox. Man kan både sætte items og hvor lang tid det skal tage. Jeg tror faktisk, ja. Og hvad chancen det skal være for at få rare item, og hvor mange items man skal have, så hvis vi lige prøver at smide, nu smider vi bare lige nogle tilfældige ting ind, det er jo ikke fordi det er så vigtigt. Men så er det så her, at man skal bruge den her vagtkey her, som vi lige har købt. Så hvis vi højre, og så hvis vi skriver add vagtbox og røver den. Okay, nu står der så flad verden, det er fordi at det er den verden vi er i. Det får jeg lige ændret til, hvis man vælger at købe det, sådan at det står CBA i, ligesom alle andre steder. Men så rører man den. Nu kan jeg så se, at vi ikke modtager ting, men det er fordi, at den kalder den flad verden. Jeg får det lige ned, sådan at der, hvis du ser for eksempel. Men i hvert fald så er det sådan, det fungerer. Så er der chance for, at den her key den broker. Så er der vagtposter. Der kan man også ændre tingene. De her, det her script, det ligger der en lang video til, som jeg også lige vil linke til, som man ellers skal se. Ja, men der kan man ændre tingene, og add en vagtpost, hvis vi lige prøver at tilføje en her. Add vagtpost, så kan vi så røve den. Og på samme måde, der kan vi så sætte rare items og sådan noget ind. Derudover så er der også en ting inde i den her, som hedder settings. Det er også en ret fed feature, hvor man blandt andet kan slå til, om man vil have beskeder fra vagtchatten. Man kan få besked på, og man sådan vil, altså når vagtbrolden er blevet røget, og man vil have hvad nu, sådan besked op på skærmen. Man kan få besked, når man selv bliver slået, og når man slår en. Det prøver vi lige at slå til. Så kan I se, hvis vi vælger at slå ham her. Det er selvfølgelig også lidt adgivet. Jeg tror nok, det er sådan der. Så står der, at du slog. Kan du slå mig? Så står der også, at han slog mig. Derudover så inde under vagt, der har man også adgang eller mulighed for at købe adgang til, sådan at der hver 30 minut, så kommer der en besked op på skærmen, hvornår VV'en i de forskellige blocks, de kan tages, og hvornår vagtboksen den kan røves, fordi der jo er cooldown på, og når en vagt for eksempel går fra B til C, så står foran en besked om det. Altså det er kun når en vagt gør det. Den næste feature, som vi vil vise, det er vagtvote. Der er ret meget af den her video, der skal vises frem, så den bliver nok lidt lang. Jeg prøver at gå så hurtigt som muligt igennem det. Der kan man starte, afslutter vi lige. Så kan man starte et vagtvote her. Og så skriver man, hvornår det slutter. Det skriver vi bare 8.8.23 kl. 20. Det er egentlig ikke så vigtigt. Man skal selv manuelt ind og stoppe det. Men i hvert fald, hvis vi så skriver vagtvote nu, så hvis vi trykker, så kan vi se det i gang. Det er fordi vi er OP, vi har den her. Hvis man ikke er det, så vil vi ikke have den her. Men den måde det fungerer på, det er at man så kan stemme på en vagt. Nu stemmer jeg bare lige på mig selv. Og se stemmer. Nu hvorfor er jeg så ikke der? Sådan der. Nu er jeg der. Det var, jeg havde lige glemt at tilføje mig selv som sådan en vagt, så jeg var ikke engang i selve systemet som muligt. Det gør man nemlig ved at skrive roller, og så navnet, så kan man så tilføje roller, og så tilføje p-vagt til den rolle, eller den person, eller fjerne p-vagt fra den person. Men ja, hvis man så OP, eller har en bestemt permission, så kan man trykke se stemmer, og se hvor mange stemmer den har, så skriver man så ud på Discorden, den der har fået flest stemmer. Vi kan se, at jeg allerede har stemt. Der kan man så sætte vagtvinderen, når det er færdigt, og så det er jo så højst sandsynligt mig.
Så under slash vagt nu, så vil der stå, at ugens vagt, det var mig. Det næste, vi vil vise, det er et system, der hedder CoinShop. Det er fordi, at det er lavet sådan til, at man kan få de her vagtcoins. Dem kan man sætte som rare items i f.eks. post og boksen til, som så kan, ja, er rare, så når man så højreklikker, så får man dem så tilføjet. Det kan man så f.eks. lægge ind i vagtposter som et rare item, man kan modtage. Ja. Men ideen med det er så, at man kan skrive slash coin shop og købe nogle ting, f.eks. man kan købe sit eget hoved for 15, eller et tilfældigt uld for 3, eller 1% større chance for hit i boksen. Ja, det er et sådan meget fedt system. Man kan også, det er også lavet til, at man kan sætte specielle items til salg. For eksempel, man kan, for eksempel, lad os sige, at man vil sætte en flower til salg, så kan man skrive add coin item, og så red, eller vi kalder den bare tulip, og så 10, det er så omvendt, red tulip. Så kan man så, den første vagt, der så køber den her for 10 coins, modtager den så. Altså det er ikke en aktion, det er sådan bare den første, der køber den, får den. For eksempel den her, der er svær til 1. Det får man så. Det næste system, det er vagtlevel. Det her, det vil jeg ikke gå alt for meget dybden med, men jeg vil lige vise det kort. Det fungerer på den måde, at alle levelsene, level 1 til 15, de kan sættes. For eksempel man kan at for eksempel at man skal aflevere, nu skal man aflevere for eksempel 14 cobblestones og 10 iron ingot og 10 brød og have 9 udmærkelser for at level op. Det kan vi se herinde. Der ligger en video til det her på MC Setups, hvor det går meget mere dybt, hvis man har brug for hjælp. Det der i hvert fald er specielt ved det her, det er, at der herinde er mange flere ting, man kan ændre på. For eksempel antal vagtbokse, poster, jails, udmærkelser, on-time timer, rare items i post, minede i spasserminen, vagtpoletter og antal jackpots. De her, dem skal man så selv custom kode, men alle de her ting, de er custom, nogle af dem. Den næste ting, det er vagtløn. Der kan man, den kan man så ikke skrive direkte, selvom der står det, men den kan man så åbne igennem her. Nu skal vi lige hurtigt. Det skal man så bare åbne igennem her, hvor man så kan opgradere den. Der står så, hvor lang tid der er, til vi får løn. Yes. Det er meget simpelt. Det, man når så på et tidspunkt et krav, når man kommer højt nok op, hvor man også skal have udmærkelser, jeg tror, det er 200.000 eller sådan noget. Ja. Så er der vagt advarsel. Jeg tror lige hurtigt, vi vil vise det her, sådan at der er en kalif. Jeg vil egentlig også bare vise, at man, at der følger et jailsystem med, som man kan bruge. Der ligger grundene her. Det følger også med. Derudover så nåede vi til vagtadvarsel. Advarsel. Advarsler er det så. Hvor man så kan give en advarsel. Her kan man så se en liste over alle sine vagter. Hvis man så vil give en til f.eks. mig, hvor der står døde. Døde ofte. Så efter at jeg har modtaget den, så vil man så kunne se under dine advarsler. Og under alle vagter, der er det så kun fordi jeg er OP, at jeg kan det. Der kan man så klikke ind her og se dem. Og på samme måde, der er der lidt vagt udmærkelse, hvor man kan give en udmærkelse. For eksempel kan det være god. Så kan man se sin udmærkelse under her også. Derudover så medfølger der vagt on-time, hvor man kan se sin overall on-time, 7 dages playtime, 30 dages playtime og siden sidste død. Så er der spasmin. Det er egentlig meget simpelt. Man skal også lade spasmin. Det er det så ikke lige. Nå, jeg har stadig det forkert. Sådan der. På den måde der kan man så sætte lokationen til spasserminen. Og man kan så gå ind og ændre på bloksene, for eksempel at startbloks. Så nu starter man automatisk på 360, så kan man så ændre, så at hvis man for eksempel er død for under 2 timer siden, så får man en bonus. Altså sådan for eksempel, så skal man mine
12% mere oveni, og hvis man dør mellem der er 0 og 15 spillere på, så skal man mine 12% flere, og ja, på den måde. Man kan også sætte personen direkte i spasser min. Her er der en liste over alle vagter. Hvis vi lige prøver at gøre mini-banan p-vagt. Tror jeg nok, han blev der. Uden at være helt sikker. Nu kan vi se, at nu har jeg så tilføjet ham, og så kan man så sætte ham i her. Nu ved jeg ikke lige at trykke for meget. Det næste vi nåede mandler at vise, det er vagtstats. Det har vi jo så på en måde vist. Men det er egentlig bare, at man kan tilføje direkte til stats også. Det er vist lavet sådan, at man også kan skrive det på flere forskellige måder. For eksempel jail og så videre. Man kan også skrive næste møde. Og det er så 8. august kl. 19. På den måde så kommer det også ind i menuen herinde, hvor det så står her. Så er der slash vagtchat, hejsa. Vagtchat, hejsa. Nå, jeg ved faktisk godt, hvorfor det ikke kommer. Det er fordi, vi ikke har slået det til i settings. Så skal vi lige slå vagtchat til. Og så får vi dem. Så får vi også de andres. Så er der jail. Og så er der vagtvault. Vvadmin set c. Hvor man så kan røve den. Nu står så vi vagt. Den her vagtvault, i forhold til alle de andre, der kan man også ændre alle itemsene. For eksempel itemsene i c, hvad man skal have. Man kan ændre på, ja, igen, hvor lang tid det skal tage at røve. Nu står der post, det er bare lige en stavefejl. Hvor lang tid, hvor chancen for rare items skal være, og hvor mange items man skal modtage. Og på samme måde kan man sætte rare items. Ja. Nu skal jeg lige sørge for, at jeg ikke har glemt noget. Men ja, hvis vi lige gennemgår tingene herinde kort igen. Da vi gik lidt hurtigt over dem, så er der ting herinde. Man kan også her se en liste. Man klikker ind under her. Så står der, der vil komme en liste i chatten med alle registrerede vagter, og så loader den, og så står vagterne, og så herinde der står, der var det der vagt motto, som man skulle købe adgang til, og på samme måde, der kan man så se andres motto. Nu har jeg så ikke et motto. Lige meget. Skulle teste noget. Og ja, der kan man så se andres motto, og man kan købe adgang til sit eget og sætte sit eget. Stats har vi vist, leaderboard, der har vi vist. De loader hver gang serveren genstarter for ikke at skabe lag. Vagtlevel, løn, butik. Det skal i hvert fald lige, de her ting her, de er i hvert fald ret fede, og det er noget. Vagterne i hvert fald på Unigames, jeg var glad for, at der var noget at grind efter. Alle områderne. Udmærkelser og advarsler har vi vist. Coinshoppen har vi vist. Events, det er et system, der hedder Top. Det er det, der sælges på MC Setups, der hedder konkurrencesystem. Det er det system her, der hedder konkurrencesystem. Topsystem, hvor man kan sætte en første, anden, tredje plads. Og det er ikke kun med vagt og staff. Nu viser jeg bare de billederne her, men man kan sætte første, anden, tredje plads. Og man kan blandt andet sætte for flest vagtkills. Flest kills, flest fisket, flest minet, flest vagtkills, og man kan meget nemt lave sin egen. Den her video, den er mest for at vise den selve Unigames vagtmenu, ikke hvordan alle de her virker. Men ja, hvis man vælger at købe den her pakke, så får man selvfølgelig fuld support, og der følger en liste med alle de addons, der nu skal bruges. Man er velkommen til at oprette sig, hvis man har nogle spørgsmål, eller vil ind og se pakken in-game, så har man også mulighed for det. Ja. Men ellers så tak fordi I så med. Jeg tænker ikke, der er så meget mere, der skal vises til den her. Udover, ja, man kan selvfølgelig sætte hatsene. Det er derfor, layoutet det ser lidt grimt ud. Og de små fejl, der har været i videoen, dem får jeg lige fikset. Inden der, at man selvfølgelig måske vælger at købe den. Men ja, den kan købes på MC Setups. Tak fordi I så med.